Er du bange for mig? Hvad? Jeg spørger dig, om du er bange for mig. Om jeg er bange? Hvorfor skal jeg være bange for dig? Bare fordi du opfatter lidt, som om du er bange for mig. Når jeg for eksempel stiller dig sådan et spørgsmål, ikke, så gør du det der med skulderen. Gør hvad? Hvad gør jeg med skulderen? Men du gør sådan her med skulderen, som om du spænder helt vildt. Ja, nu gør du det igen. Gør hvad? Hvad er det, jeg gør? Du gør sådan der med skulderen. Det er ligesom om du går på æggeskaller rundt om mig. Hvad fanden er det med dig, hva'? Jeg ved fandme ikke, hvad det er, jeg har gjort dig. Det er derfor, jeg spørger, om du er bange for mig. Fordi du lister rundt om mig og opfører dig som en lille hund, altså. Hvor kommer det fra? Hvad er det, dit behov er, hva'? Hvorfor kan du ikke bare være dig selv, hva'? Dig selv uden den der fodboldtørt for den der pissegrim. Ellers bare dig selv. Ja, det er sgu da lidt sjovt, ikke? Hva? Det er ligesom om, at der er to Rasmus'er, ikke? Der er den Rasmus, som jeg forelskede mig i, som er vidunderlig, og som jeg har det vildt sjovt med. Og så er der ham Rasmus, som du er lige nu. Som er så forsigtig, og som ikke tør gøre noget over for mig. Og du må jo rette mig, hvis det er forkert, ikke? Men er det ikke rigtigt, at du er en lille bitte smule usikker? Altså, kan du ikke bare holde din kæft? Hold din kæft, hold din kæft! Gider du ikke godt slappe lidt af, hva'? Kan du ikke bare holde din fucking kæft? Hold din kæft! Hold din kæft! Er du færdig? Hva? Var det godt? Du er et meget lille menneske. Du er en meget, meget lille mand, Rasmus.